Tak, Jesus, fordi du er så mægtig. Jesus, der er ingen, der kan måle sig med dig. Du er så magtfuld og enorm. Og tak, at du alligevel kalder os dine børn. På trods af din kæmpe storhed og din utrolige kærlighed, så ønsker du bare at have en relation med mig i dag. Det er da bare så dybt taknemmelig for, Jesus. Og tak, at du kommer og viser det for os i aften. Ja, amen. Jeg skal have værsgo at tage plads. Nu skal vi have Brothers første prædikant på. Det har jeg glædet mig meget til. Det er Jakob Lundær. Han er... Ja. Det ringer lidt en klokke for nogen. Han er 24. Han er fra Randers, byen over alle byer. Ja. Gift med Malene, har en bachelor i teologi, og så han leder i Skywalk, som er ungdomsgruppen der. Så det kan jeg godt lade glæde til. Han er virkelig cool og virkelig god til at prædike. Og der er nogle fede illustrationer med i aften, så der bliver en masse at skrive ned i jeres notesbøger, og en masse at tage med hjem og tænke over. Så Jakob, værsgo. Fantastisk, Brighter. Er I friske alle sammen? Rigtig godt at se. Er der nogen, der har rejst langt i dag for at komme til Brighter-konferencen her? Nogen har rejst over 2 timer. Er der nogen, der rejst over 3 timer? Vi skal lige finde ud af, hvem der er kommet længst fra her i aften. Nogen, der rejst over 4 timer for at komme? Der er et par stykker endnu. Er der nogen, der rejst over 5 timer for at komme til Brighter? Er der ikke 6 timer? Hvad skal vi op på? 6 timer? 7 timer? Der er en hernede, der virkelig rejst lang tid. 8 timer? Hvor højt er vi op? 9 timer? 8 timer? Skal ikke lige give en kæmpe stor hånd. Virkelig, virkelig fedt at være sammen med jer alle sammen. Og vi som unge elsker jo at være ude at rejse. Og det fik jeg heldigvis en lov til her i sommer. At få lov til at være med til at få sådan en rejse, hvor jeg kunne få lov til at bare at tage 7 uger afsted og være i Sydamerika sammen med min hustru Malene. Og få lov til at bare at nyde livet og komme lidt væk fra alle de der hverdagsting der. Hvor mange drømmer om at komme ud og rejse? Tænk, det er sådan noget, de fleste af os, vi længes med at blive færdig med gym, så vi kommer ud og rejse. Sådan er det for de fleste af os. Og jeg blev ikke færdig med gym i sommer, bare lige så jeg ved det. Jeg tænker, hold, han er 24, han er faktisk lige blevet færdig med gym. Og yes, vi var simpelthen ude at rejse og fik lov til at rejse rundt i Brasilien og Bolivia. Og her på et tidspunkt, så ender vi så i en by, der hedder La Paz. Og vi havde rigtig mange gode oplevelser, havde også få dårlige oplevelser. Det er sådan, at vi på et tidspunkt kommer til den her by, La Paz, kommer ind til busterminalen, og så skal vi være der en halv dag for at komme videre. Og vi render rundt med nogle store backpacks, som vi har gjort i de her uger her. Og vi får så mulighed for at aflevere vores taske i en busterminal, et selskab, hvor vi så kunne lægge vores taske til, vi kom 6 timer senere og skulle tage afsted igen. Og det gør vi så, og vi tager videre med bussen den aften og kommer frem der, hvor vi skal, under vores taske, og finder så ud af en lomme helt ind bagerst i ryggen under al vores tøj. Der har vi haft liggende $100, så nu er gården. Og man er bare sådan, lort, altså søgt, hvor frækt er det ikke lige, at vi afleverede simpelthen vores taske inde ved et busselskab, som skulle tage vare om vores ting. Og så de der $100, der ligger helt inde bagerst i en lomme, under al vores tøj, inde bagerst i den ryg, at de lynede op og taget det ud og lagt det pænt sammen igen, og stjålet de der $100. Og jeg havde sådan lige en situation, hvor jeg sådan lige overvejede, ah gud, det er virkelig surt, 700 kroner cirka. Det er altså træls at miste allerede på natur her, vi har slet ikke måned igen, og det ene og det andet. Men jeg tænkte, okay gud, det er i orden, min rigdom ligger ikke der, min skat er ikke der, men der er nogle andre ting, jeg har fokus på. Og vi rejser så lidt videre og ender med at have 3 dage ude i junglen, hvor vi er ude og se en masse abekatter og krokodiller og lidt af hvert. Og vi kommer så hjem derfra, lander i samme by igen, og skal så lige forbi, dankortautomaten for at hæve nogle penge, fordi vi dagen efter skal videre til Brasilien. Og vi går hen til dankortautomaten og indkører alle de her ting, man skal for at få pengene ud. Og det kører høren igennem, og da så trækker kort ud, så spytter den bare ingen penge ud. Og vi stopper der. Ah. What? Og vi sidder og begynder at finde på alle mulige, hvad kan der være galt? Altså, kan den trække pengene ud, den spytter pengene ud? Har vi mistet vores penge? Er der nogen, der har, altså, har vi hævet for mange penge i forhold til det, vi kan trække i udlandet? Og vi tænker, at vi prøver en gang til, så har vi det lavere beløb. Og vi gør det en gang til med det lavere beløb, og en gang til kan køre processen igennem, og der sker ingenting, og der kommer ikke noget ud igen. Og vi står sådan, ej, vi skal virkelig bruge de her penge, for vi skal videre dagen efter, og vi bliver nødt til at have de her kontanter. Og så overvejer jeg, okay, vi har 2 kort med til det samme konto.
måske er det, det der er galt. Og vi prøver faktisk en tredje gang at gøre det, altså gør det en gang til, og oplever fuldstændig samme, at pengene ikke bliver spyttet ud af den her maskine her. Og vi oplever bare at være frustreret der i lufthavnen og står og tænker, har vi lige mistet 6.000 kroner eller hvad? Og vi tænker, om der ikke er noget at gøre, vi må tjekke, når vi kommer tilbage på vores hostel, og tjekke, hvad der er sket med de her penge her. Så vi tager tilbage og ender ind på vores hostel, hvor vi får nat og tjekker vores bankkonto. Og der finder vi så ud af, at vores konto er i minus 20.000 kroner. Tjekker lige, hvad der er sket. Ser, der er købt tøj for 20.000 kroner i England. Det første, jeg gør, det er at kigge på Malene og tænke, har du? Og siger, nej. Lige så finder jeg ud af, at der er købt for to dage før, der er købt for 20.000 kroners tøj på vores konto i England. Og vi er altså i Bolivia på et tidspunkt her. Og jeg går fuldstændig ned der og tænker, hvad skal vi gøre? Vi har ingen penge til i morgen, hvor vi skal videre til Brasilien. Og der er ingenting at gøre, for vi kan ikke få dem igen. Og hvem i verden er det for nogle tosser, der har stjålet 20.000 kroners tøj i England, mens man bor i Bolivia? Det kan ikke være andet end nogle af de turister, vi var sammen med ude på den her tur i junglen. Og tænker bare, hold fast i nogle idioter, at de skulle have et spark bag jer, det ene eller andet. Og man ender bare med at have en rigtig, rigtig øve aften der på hotellet. Ej, og jeg var bare virkelig sådan død. 20.000 kroner, det er de virkelig mange. Jeg var sådan, gud, 700 kroner, det kunne jeg lige klare. Med 20.000. Og jeg får en sms lidt senere, hvor der dukker en sms ind for Nets, hvor der står, de kort er blevet spærret, fordi der er nogen, der har prøvet at hæve 20.000 kroner mere. Og der var, what? Og vi skynder os for at ringe hjem til Danmark og få lukket så vores konto. Og jeg får heldigvis snakket med dem hjemme i Danmark, og klokken er 5 hjemme i Danmark på tidspunkt, og de fortæller mig så på et tidspunkt, jamen du skal bare lige udfylde det der, så får du penge tilbage. Og så er sådan, what? Yes, jeg får pengene tilbage igen. Og historien ender godt. Vi ender med at få pengene tilbage igen. Og det hele gik rigtig godt. Vi kom til Brasilien. Men i det øjeblik der, efter den oplevelse der, kunne jeg mærke, at jeg stillede mig selv spørgsmålet. Jakob, hvor er din skat? Hvor er din rigdom hen? Du siger, at du har din rigdom i Gud. Men lige pludselig der, hvor du stod og manglede de her penge her, så kunne du bare mærke, det var som om hele gulvet bare blev taget væk under dig, og alt hvad du havde, alt hvad du sagde værdi i, det var væk. Og selvfølgelig er det okay at være ked af, at man mister 20.000 kroner. Men jeg kunne mærke, det rakte dybere. Jakob, hvor er din skat egentlig henne, når nu du har mistet de her penge her? Det provokerede mig rigtig meget ind i et helt særligt område af mit liv. Og måske I kender nogen af jer til det samme. Vi tror, vi lever en dag, hvor vores hjerte og hvor vores skat desværre på rigtig mange områder er langt væk fra Jesus. Og langt væk fra noget, som han har behag i. At vi lever sådan en tid, hvor det at være følelsesstyret er det altoverskyggende. Altså det følelsesstyret, det er jo simpelthen det, vi er drevet af helt ned til roden af, hvad vi er som unge mennesker. Altså det er jo sådan, lige meget hvad vi gør, så handler vi ud fra, hvad der er mest, altså hvad der føles bedst, og hvad der er sjovest lige for tiden. Og det er som om det der med at følge Jesus, det er ikke altid det, der helt føles sjovt. Og derfor er der så mange andre ting, der tager vores opmærksomhed. Den ene dag, så kan vi følge Jesus, fordi der er et fedt lys, og der er et fedt show her. Men den anden dag, så er det, at vi kommer hjem, og så virker Bibelen ikke, der er så spændende derhjemme længere. Eller det kan være, at ungdomsmødet derhjemme, som ikke længere er 200 mennesker, men måske kun 20 mennesker, ikke er så spændende. Og så bliver der noget andet, der er mere spændende. Og sådan er hele vores liv bare. Vi hopper for ting, som vi føler er sjovt, til vi føler er sjovt, til vi føler er sjovt. Og det gør også bare vores tilknytning til kirken rigtig mange gange er virkelig løs. Selvfølgelig er der nogle tinsoldater, eller et tordensoldater hedder imellem, ikke tinsoldater, tordensoldater, som er dem, der går foran, men rigtig mange af os, vi må bare sige, ah, det der med altså, vi er bare så styret af følelser. Vi er så styret af det. Det der med at følge Jesus er ikke altid den kontrollerende faktor ind i vores liv. Og nogle gange så tænker jeg bare, har vi glemt, hvem Jesus er? Har vi glemt, hvem og hvilken Gud det er, vi følger? Har vi glemt, hvor stor en værdi, der er i ham, vi følger, siden vi kan tillade os at følge Jesus på den der måde? Siden at vi kan tillade os at bare følge det, som føles godt lige i øjeblikket? Har vi virkelig glemt, hvem Jesus er? Og jeg vil godt tænke mig at prøve at sætte fokus på det, i aften, såvel som de andre kommer til at gøre i resten af den her konference. Og sætte fokus på, hvem Jesus er. Og hvis vi skal starte det skriftet, som Therese nævnte her i starten i Matthæus 13:44, hvor Jesus fortæller en lignelse.
Jesus fortæller et helt kapitel næsten omkring himmeriget. Og her der fortæller han så en lille, tre små korte lignelser, faktisk en af de korteste lignelser i Bibelen, var kun vers. Og en lille er jo sådan en lille historie, som er lidt som en joke. Du har en dansker, en tysker og en svensker, og de går fra bjerg, så gør den ene det her, så gør den anden det her, og så haha, vi griner alle sammen. Vi fanger pointen. Vi ved godt, der aldrig var nogen danskere, tysker og svensker, der gik op på bjerget, men vi ved, at den eneste pointe, der kommer frem i slutningen, den er sand. Og sådan fungerer en lignelse os. Historie, der illustrerer en bestemt pointe her. Og lad os lige prøve at dykke ind i den pointe, som Jesus han fremsætter her. Jesus siger sådan her. Himmeriget ligner en skat, der lader skjul i en mark. En mand fandt den, men holdt det skjult. Og i sin glæde går han hen og sælger alt, hvad han ejer, og køber den mark. Så det første, vi ser i den her lignelse her, det er, at himmeriget ligner en skat. Og for nemheds skyld i dag, så vælger jeg bare lige at sige Jesus i stedet for himmeriget. Fordi at Jesus han bærer himmeriget i sig, og er per definition nærmest det, der er himmeriget. For himmeriget er der, hvor Gud regerer, og der hvor Jesus er, der regerer Gud. Så lad os bare starte med at sige, Jesus sammenlignes her med en skat. Og det var meget en almindelig situation i det første århundrede. Det er sådan, at på det tidspunkt her, der havde man ikke alle mulige banker, hvor man kunne placere sin værdigenstande sikkert, som man kan i dag. Forholdsvis sikkert. Jeg havde en dårlig oplevelse i Bolivia. Yes, men forholdsvis sikkert. Og derfor, hvis man havde en eller anden form for rigdom, så var man nødt til at gemme sin rigdom et eller andet sted, for man havde ikke nogen bank. Så folk gemte det i huler ude i ørkenen, eller i klipper, eller hjemme under huset, eller så gravede de det ned. For eksempel et sted, som en mark. Og det var altid noget, som man holdt hemmeligt. Noget, som man gjorde i dybt hemmelighed. Så hvis manden, den mand, der havde gravet det ned, enten døde eller anden årsag forsvandt, jamen så forsvandt den hemmelighed omkring, hvor skatten var, med manden. Så det her med, der ligger en skat i en mark, er ikke sådan en usædvanlig ting, men en ganske normal ting for de første århundredes mennesker. Skat, der ligger i en mark, meget normalt. Nogen har gemt noget, der er værdifuldt. Det er faktisk pointen, eller hele, det understreger bare, at den her skat var værdifuld, siden den var gemt. Den var skjult i en mark. Og det er Jesus' første pointe, simpel pointe. Himmeriget, altså Jesus, er værdifuld. Det er en skat. Hvor mange gange behandler vi ikke Jesus som noget, vi sådan oplever, der sådan, okay, jeg skal nok. Det er sådan en opvask, vi skal tage derhjemme. Jeg ved godt, det er godt, men jeg gider egentlig ikke rigtigt. Her kommer Jesus til at sige noget stik modsatte. Han siger, himmeriget er en skat. Det næste, han siger her i lignelsen, er, at ham her manden, han gik hjem, og så gik han i sin glæde hjem og solgte alt, hvad han ejede, for at få fat i den her. I sin glæde. Læg mærke til, at den her mand her, han går ikke hjem og sælger, hvad han ejer, i sådan en form for surhed. Han ser ikke den der skat her, så tænker han, åh, sikker noget. Er lort, nu skal jeg hjem og sælge det her, bare jeg kan få fat i den her skat her. Nej, det er modsat. Han går hjem, og i sin glæde går han hjem og får fat i den her. Og det er sådan, at vi mennesker, at vi er blevet skabt til at finde og søge glæde. Nogle mennesker tror, det er forkert for kristne at søge glæde. Vi altid bare skal slå os selv oven i hovedet og følge en masse regler. Men jeg tror på, at det er vigtigt, at vi mennesker søger glæde. Det er, vi er skabt til os som kristne. Og det Gud har gjort, han har skabt til os at finde vores ypperste og største glæde. Vi er skabt til at finde noget, som virkelig har værdi at glædes over. Noget, som vi virkelig kan se hen imod og elske og tilbede og ret held al vores kærlighed hen imod. Og det eneste, der kan opfylde det hul, det er Gud selv. Det er lagt ind i os, så vi vil gennem det kunne finde hen til Jesus og finde hen til ham. Udfordringen er bare den, at vi som mennesker, grundet synden i vores liv, grundet alt det, der er forkert i vores liv, har valgt at finde glæden i alle mulige andre ting, som er væk fra Jesus. Alle mulige andre ting, som er langt, langt værre end Jesus. Og jeg plejer lidt at sammenligne med, at vi er sådan en lille dreng, der sidder i sin mudderpøl. Og vi sidder der, og vi leger i vores mudderpøl, og vi har det bare mega fedt, og vi finder bare kæmpestor glæde at lege i den her mudderpøl. Mens at Disneyland ligger lige ved siden af. Mens Disneyland ligger lige på bagsiden af hegnet her. Og Jesus, han ønsker bare at sige til os, kom over i Disneyland, kom her, det her det virkelig fede sker. Det er mig, som I finder jeres glæde i. Det er mig, som er det bedste for jer. Men I finder jeres glæde i alle mulige jordiske ting. I alle mulige ting her på den jord her, som bare er skrald, som er sådan en mudderpøl, sammenlignet med, hvor værdifuld Jesus han er.
Jesus er som Disneyland, og verden her er som en mudderpøl for et lille barn. Vi finder vores glæde i alle mulige latterlige små ting, og det er det, der styrer vores liv. Har du mødt en menneske, som død, hele tiden snakker om den næste rejse, han skal på? Eller det næste spil, han skal købe? Den næste film, han skal se i biografen? Næste tøj, hun skal ud og shoppe? Det næste alt muligt, som hun bare skal have fat i. For når hun har fat i det tøj, eller har fat i det spil, eller har taget den rejse der, så er livet godt. Hvor mange af jer kender sådan menneske? Har mødt sådan menneske? Der er så mange af os, der lever på den måde der. Men lad mig spørge en anden ting. Har I nogensinde mødt en af de mennesker? Kom tilbage fra den der rejse der. Kom tilbage efter den der shoppingtur. Og så sige, nu har jeg fået det der fede stykke tøj. Nu har jeg alt, hvad jeg har. Nu mangler jeg ikke mere. Nej, for sådan agerer vi ikke. Nej, der er ingen af os, der vil reagere på den måde. For de mennesker, og når vi er sådan, at vi er ude og søge efter glæde alle mulige steder, vil aldrig nogensinde finde os tilfredse. Hvorfor? Fordi intet andet end Jesus kan gøre os tilfredse. Intet tøj, intet rejse, ingen glæde her på jorden. Det jordiske vil kun tilfredsstille vores søgen efter glæde. Og hvad Jesus siger her i den her lignelse er, i mig finder du din tilfredsstillelse. I mig finder du din fuldkommen glæde. Manden fandt skatten, og i sin glæde, står der, gik han tilbage. I sin glæde gik han tilbage. Og hvad gik han tilbage og gjorde i sin glæde? Jo, der står det her, man gik tilbage og sælger alt, hvad han ejer, og køber den mark. Så det, der står her, antyder ikke, at du kan gå ind og købe Guds rige, at du kan købe dig til Jesus. Men det, der står her, handler simpelthen om, at Jesus, at himmeriget, havde samme værdi, eller havde mere værdi, end alt det, han havde. Alt det, han havde overhovedet, det var overhovedet ikke at sammenligne med det, som Jesus var. Det viser bare værdien. At værdien, at ham og manden fandt den her skat så værdifuld, så fantastisk, så stor, at han ville sælge alt, hvad han havde, for at få fat i det. Det viser, hvor hans hjerte var. Og det er det, vi finder også i Matteus 6, hvor der står sådan, for hvor din skat er, der vil også dit hjerte være. Og hans hjerte var i den her skat. Hans hjerte var i Jesus, og derfor endte hans skat også med at være det samme sted. Hans værdi, det hans fokus, endte med at være det samme sted, nemlig i himmeriget, i Jesus. På at Gud, han ønsker mennesker som den her mand. Gud, han ønsker, at du og jeg skal være som den her mand, som ønsker og som tilregner Jesus så stor værdi, at alt, hvad vi ejer i den her verden her, det vil vi smide bort, det vil vi sælge, det vil vi skaffe os af med, for at få fat i hvem? For at få fat i Jesus. For alt i verden, vi vil kaste det fra os, vi vil hjem og sælge det, vi vil smide det ud, vi vil fjerne det, alt det, der blokerer os, for at komme til Jesus. Jesus, han vil være meget mere end alt andet. Vi vil gøre alt for at komme i Disneyland. Det er det, Jesus siger til os. Vi vil smide den der mudderpøl væk, som vi har leget rundt i, og som vi har fundet vores glæde i, til lige pludselig at finde vores glæde i Jesus. Hvorfor? Fordi at miste alt, men at få Jesus, er en glæde. At miste alt, hvad du har her på jorden, men at få Jesus til gengæld, er en glæde. Har du det sådan? Har du det sådan i dit liv? At det at miste alt, men at få Jesus til gengæld tilbage, er en glæde? Eller er du ligesom mig, så når jeg mister 20.000 kroner, så ser det kun som et nederlag. Jeg tænker ikke på derigennem, hvor jeg kan komme tættere på Jesus, hvor jeg kan komme tættere på ham, og hvor jeg kan få mere af ham. At miste alt, men at få Jesus, er en glæde. Det er så unormalt at tænke sådan her. Men det er sådan, Gud har kaldet os til at være. For at få himmeriget. For at få fat i ham. Udfordringen er bare den, at vi som mennesker, vi ofte giver vores liv for andre ting. For jeg tror faktisk, alle os mennesker, vi har et eller andet, vi giver vores liv efter. Det kan være, du sidder her og tænker i aften, jamen Jacob, jeg er ikke sådan en radikal type. Jeg giver ikke mit liv for noget. Jeg er sådan lidt neutral. Jeg er sådan lidt danskeragtig, du ved. Jeg holder mig lidt i baggrunden, og jeg er sådan lidt, du ved, normal. Jeg giver ikke mit liv for noget. Det tror jeg faktisk ikke på. Alle os mennesker har et eller andet, vi tilbyder. Et eller andet, vi giver vores liv for.
Nogle gange så er det lorte ting, vi giver vores liv for. Nogle gange så er det næste FIFA-spil. Nogle gange så er det alle mulige andre ting, vi giver vores liv for. Men vi giver alle sammen vores liv for et eller andet. Og jeg kan godt tænke mig bare at trække nogle ting frem, som jeg tror er vores skatte, og som vi giver vores liv for. For vi har alle sammen nogle ting, vi giver vores liv for. Og derfor så har jeg i dag taget en mark med her på scenen. Og for at jeg kan se det, så er det altså en sandkasse eller en mark, hvor der er sand i. Og her i, der er der gravet nogle forskellige skatte ned, som vi har. For jeg tror, at, som sagt, alle sammen, at vi har nogle skatte, vi giver vores liv for. Vi går alle sammen ud, sælger alt, hvad vi ejer, og graver ned og finder en skat i en mark. Og en af de skatte, som vi er rigtig gode til at finde, det er popularitet, symboliseret i den her iPhone. Vi søger popularitet ud over alle grænser. Popularitet er noget, som vi vil give vores liv for. Vi søger at være populære. At se godt ud i andre menneskers øjne. At være dem, andre kan lide. At se bedst ud på de sociale medier. At være dem, der har den fedeste frisyre. At være dem, der har den bedste fitnesskrop. Vi søger at være populære ud over alle grænser. Kom ikke og sig, at vi ikke giver vores liv for noget. Vi giver vores liv for at være populære. Og den her telefon her, trust me, er et godt eksempel på en af de ting, som vi har fat i nogle gange i vores liv, bare for at være populære. Så hvis man ikke kender mennesker, der har en iPhone, og ikke bruger andet end sms, man tænker, hvorfor har du ikke noget til at rette i? Vi skal bare være populære. Det er fedt. Vi søger popularitet. Hvad andre ting kan man gå ud og sælge sit liv for? Jo, der er nemlig også andre ting, som mennesker går hjem og gå ud i marken og sælger deres liv for og finder en skat. Og en af de andre skatte, som vi også kan finde frem til, er karriere symboliseret i den her studenterhue her. Ja, det er min. Den er fra HTX. Tak skal I have. Og er der nogle HTX'er derude? Det er godt at se. Der er ingenting galt i at følge ud og få en uddannelse og få en karriere og blive noget. Selvfølgelig skal vi det. Det er godt, det er sundt, og det er det, Gud ønsker for vores liv. Men så mange gange, så bliver karriere sådan et mig-projekt, hvor jeg skal udvikles, og jeg skal blive til noget, og jeg bliver centrum af alt i den her verden her. For kom og se mig, for jeg skal gøre noget i den her verden, og jeg skal være den, der går forrest, og jeg skal være den, der får de høje karakterer, og den, der får den bedste hue, og kan skrive 12-tal ind i den, og kan få alt det, så jeg ser godt ud. Prøv at lægge mærke til det karakterræs, der er i gymnasiet. Folk higer efter at få sådan en uge her. Folk tænker ikke på andet. Allerede i første G, så bliver man indkaldt til et møde, hvor man skal få fat i sådan en flipping uge her. Prøv at høre her. Det har ingen værdi, hvis det du bliver centrum. Vi fokuserer nogle gange, og vi giver nogle gange alt i vores liv, bare for at få den rigtige karriere. For at være den, der dyrker vores eget projekt. Den, der dyrker mig selv. Den, der dyrker, at jeg skal se populær ud. Den, der dyrker, at jeg skal se cool ud. Lad os prøve at se, om der er flere skatte, som vi sælger vores liv for. Og vi finder den sidste hernede, også i marken her. Nemlig penge. Nemlig komfort, som de her penge udtrykker. Prøv at høre, vi søger så meget komfort i vores liv. Vi søger så meget lykke. Mange gange, når nogen, der spørger omkring ind til sådan nogle valg, vi har truffet i vores liv, så er sådan en sætning, vi typisk kan finde på at sige er, jamen det vigtigste, det er også bare, at du er lykkelig. What? Findes der virkelig ikke noget dybere i det her liv, end at blive lykkelig? Er lykke nu altid det endegyldige og det vigtigste, vi skal være som mennesker? Er det bare lykke? Er det bare at være lykkelig? Er det bare at være komfortabel? Er det bare aldrig at nogensinde at støde sig? Er det bare aldrig nogensinde at have nedture? Er det aldrig nogensinde at arbejde overtimer, eller at have det skidt, eller sådan nogle ting der? Altså, handler livet bare om at finde komfort. Og tjene så meget, så du kan lave så let. Prøv at mennesker har aldrig arbejdet så let i Danmark, som de gør det nu. Men vi bliver ikke lykkelige af det. Vi har aldrig haft så nemt på vores arbejdspladser. Vi bliver ikke lykkelige af det. Prøv at høre, vi sælger så ofte vores liv for at få fat i det her. For at få fat i pengene, og for at få fat i den komfort, der følger med de her penge her. Vi følger de her tre ting her. Fylder popularitet, fylder karriere, vores mig-projekt og vores komfort i de her penge her. Men Paulus på et tidspunkt, han siger, jeg render alt det, der for skred for at kende Kristus. Jeg render det for intet. Jeg render det for fuldstændig ligegyldigt, for at bare få lov til at kende Kristus. Og hvordan kan han sige sådan noget her? Hvordan kan Paulus sige sådan noget her? Hvordan kan vi komme til at sige sådan noget her? Jo, det kan vi kun,
hvis vi tilregner Jesus alt. Så vi kan først give glædelig afkald på alt, hvis vi tilregner Jesus alt. Men før vi tilregner den her skat, vi finder i marken i alt, så kan vi ikke være med til at sælge alt, hvad vi har. For vi vil aldrig nogensinde tænke, at Jesus har så stor værdi, at alt, hvad vi har, er mindre værdi, end det Jesus har. Så først når vi ser den sande værdi af Gud, først når vi forstår, at Jesus han er så meget værd, end de tre ting herovre, jeg lige har gravet op. Og alt det der er intet i forhold til at kende Jesus. Og at når vi ser den sande værdi af Jesus, så vil vi opdage, at det eneste, der giver mening at gøre, det er at smide alt, hvad vi har, for at få fat i Jesus. Vi vil gå ud, vi vil sælge alt, hvad vi har, og vi vil grave ned for at finde den virkelige skat, som ligger på dybet her. Vi vil grave ned for at finde Kristus. For Kristus er den eneste, der er værd at give sit liv for. Kristus er skatten. Kristus er skatten i den mark, som er det eneste, der er værd at give sit liv for. Hvad giver du dit liv for? Er det for de her ting herovre? For populariteten, for karrieren, for alt det, du kan få? Eller er det for at få mere af Jesus? Jeg tror nogle gange, vi har fuldstændig glemt, hvem Jesus er. Siden at vi giver vores liv for alt muligt andet, men vi ikke vil have Kristus. Men nogle af de mennesker, der virkelig fangede det her, det var disciplene. Disciplene, som fulgte Jesus. Vi kan nogle gange tænke, at disciplene havde et fedt liv. Det tror jeg, de havde. Men de havde virkelig også et besværligt liv. Mens de fulgte Jesus rundt i hans liv på jorden, var de med til at opgive karriere. De var med til at opgive deres familie. De var med til at opgive venner. De var med til at følge en mester, en rabbi, som endte med at dø. Og de havde 3 dage, hvor de ikke vidste, hvad de skulle gøre. Og hvor alle jøderne bare kiggede på dem og tænkte, I er nogle idioter, vi forfølger, at vi vil have jer dræbt på stedet. Disciplene gav virkelig et offer for at følge Jesus. Fordi de så værdien i Jesus. Og ikke nok med det, efter Jesus han var død, begravet og opstået igen og offeret til Gud til himlen, så valgte de at give hele deres liv for ham. 11 ud af de 12 disciple ender med at dø martyrdøden. Jeg ved ikke mange, der ved det. De blev pisket, og de blev slået ihjel på grund af deres tro på Jesus. Hvorfor? For de havde fundet værdien i ham. Peter blev hængt på et kors med hovedet nedad. Andre blev spydet ihjel. Andre blev halshugget. Andre blev skåret ned med svær. Nogle fik flået alt deres hud af, til de døde. Og det gjorde de ikke bare, fordi de syntes, det var sjovt. De gjorde det, fordi de fandt en skat, der var mere værd end alt det, de havde. De solgte alt, hvad de havde, for at få fat i Jesus. Og kære brødre, her til aften har jeg lyst til at spørge dig, hvor stor værdi tilregner du Jesus? Hvor stor værdi tilregner du Jesus? Vil du give afkald på noget for at få fat i ham? Og kan du sige det her, at jeg har fundet noget så værdifuldt, at jeg med glæde vil give afkald på alt, hvad jeg har, for at få fat i det? Kan du sige den her sætning om Jesus? Kan du sige den sætning om ham? Eller holder du så meget fast i de ting her på jorden, at det er så vigtigt for dig, det er så værdifuldt for dig, at du på ingen måde kan give slip for det. Og derfor mister du Jesus. Hvor stor værdi tilregner du Jesus? Og måske sidder du her, Jakob, og siger, jamen Jakob, jeg lever også et liv, hvor jeg sådan følger Jesus. Altså det gør jeg jo. Hvis Gud kalder på mig, fint nok, så skal jeg nok give afkald på nogle ting. Og vi sidder nogle gange sådan en skoledreng, du ved, der kommer ind i timerne der, og ikke har lavet sine opgaver. Og man ved, at man sidder der i matematiktimerne, og man ved lige om lidt, så kommer læreren til at spørge, om der er en, der har lyst til at gå op og svare på opgave 44. Og du ved bare, at jeg har ikke lavet den. Og du sidder bare og håber på, at han ikke peger på dig. Og sådan sidder vi nogle gange over for Jesus, og siger, Jesus, ja, jeg vil gerne give mit liv for dig. Men du håber bare på, at Jesus han ikke peger på dig og siger, dig der noget. Du skal ofre alt for at følge mig. Du skal ofre alt for at følge mig. Og vi sidder lidt og gemmer os. Vi sidder passiv. Og vi sidder og prøver at gemme os væk og håber på, at Gud han ikke peger ned på os og siger, du der, du skal ofre alt for at følge mig. Men det er ikke det, Gud han ønsker. Gud han ønsker, at vi aktivt og glædeligt vil give afkald
på Jesus for at få mere ham, eller på alt det vi har for at få mere ham. Han ønsker, at vi er den elev i klassen, så når timen starter, sidder med hånden, rækt hånden op i luften og sidder helt forrest og bare klar til at gå op og aflevere og svare på den her opgave her. Altså vi er dem, som bare er klar til, når der snart der kommer noget i vores liv, som på nogen måde blokerer os i vores relation med Jesus, så fjerner vi det. Så fjerner vi det. Så skaffer vi det via vejen. Fordi vi vil bare gerne så have den her skat her. Den skat, som vi finder så værdifuld, og som vi kigger på med glæde, den vil vi så gerne have. At hvis der bare er noget, der kommer til at stå i vejen for, at vi kan få det, så fjerner vi det med det samme. Aktivt og med glæde. Hvor mange gange er vi ikke den passive elev? Er vi ikke den, der gemmer sig og siger, Gud, bare det ikke mig. Prøv her. Hvis vi gør det, så har vi slet ikke forstået, hvor stor værdi Jesus har. For den er åndssvagt, hvis man virkelig fanger, hvor stor værdi Jesus har. Har du forstået, hvor stor Jesus har? Hvor stor værdi tilregner du ham? Er du den passive, der gemmer sig herovre bagved og håber det ikke er dig? Eller er du virkelig med til at bare komme til dig med Jesus hver eneste dag og fjerne alt, hvad der blokerer ham? Og så snart du ser en mulighed for at komme lidt til dig ham, så griber du den, og så kommer du til dig på ham. Kan jeg få en for lovsangsbandet op? Og så vil jeg gerne have lov til at slutte af med en historie, som jeg tror er med til at illustrere lidt om den her pointe her, som Jesus han også stikler. Man kan sige, det er lidt en lignelse. Der var engang en mand, som havde et stort hus. Et rigtig, rigtig flot sted. Stor og flot natur omkring. Og han havde et stort hus her med 10 flotte værelser. Og det her hus her, det er et billede på vores liv. Og den her mand her, han boede og brugte sit hus som sådan et hotel. Et sted, hvor mennesker kom ind, havde en god tid, han fik lov til at virkelig at have et godt ophold, og tog videre igen ud at rejse. Og en skønne dag, mens manden han er her, så banker der en på døren. Knock, knock. Og manden han, går ud, som han plejer at gøre til sine gæster, og her han åbner han døren i stille, i spænding på at se, hvem det er. Og så til store glæde ser han, at det er Jesus, der står for den der. Jesus, velkommen til. Tak, fordi du vil være her. Ej, hvor fedt, at du vil gæste mit hus. Hvor fedt, at du bare vil være her. Hvor fedt, at du bare vil besøge mig. Det er sådan en ære, siger han til ham. Og manden, han følger Jesus igennem huset, og han tænker lige stille, okay, hvor skal han være henne? Han finder det fedeste værelse op på toppen af huset. Hvor man kan se ud over hele det naturskønne område, som det her hus ligger i. Og her får Jesus det ene her ene værelse. Et flot værelse. Et værelse for ham selv, et værelse, der var komfortabel, et værelse, hvor han bare bliver vartet op og har det rigtig godt. Og manden går ned og glæder sig over virkelig at have fået besøg af Jesus, og tænker, at Jesus vil bo i mit hus. Tænker, at Jesus vil bo sammen med mig. Og han kan så til at sove, og næste dag står han op og passer sit hus og inducerer gæster, og pludselig ringer det på døren igen. Og manden her, han går ud, og han åbner lige stille døren og spænding for at se, hvem det er. Og til sin store forskrækkelse, da han åbner døren, så ser han, at det er Satan, der står ude foran døren. Og manden, han skynder sig at lukke døren igen i skræk for at få Satan ind i huset. Men Satan når lige at sætte en fod indenfor i døren og banker døren ind og begynder at slås med ham her manden her. Og manden, han kæmper med Satan, for at han ikke skal få lov til at komme ind i hans hus. Og han kæmper, og han kæmper, og de ruller rundt i gang her for at få Satan ud igen af huset. Og der går en time, hvor de bare kæmper, og manden får skrammer, og vaser bliver smadret. Og manden er fuldstændig forpustet, da han til sidst får sparket Satan ud af huset og får lukket døren. Og manden sætter sig forpustet ned og tænker, wow, og lettet over, at han fik Satan ud. Men næste øjeblik, så tænker han, hey, hvad laver Jesus? Var han ikke et værelse ovenpå? Så manden vælger at gå op til Jesus og banker på døren og går ind til Jesus og siger, hey Jesus, har du hørt, at jeg var nede kæmpe? Hørte du ikke lige, at jeg var i gang med at bekæmpe Satan selv nedenunder? Kunne du ikke hjælpe mig med den situation? Jeg har trods alt givet dig et værelse i det her hus her.
Og manden begynder at være frustreret på Jesus. Og træt. Hvad sker der her? Og Jesus kigger på ham med kærlige øjne og siger, du har kun givet mig et værelse. Her er det trygt. Her er jeg herover. Det her værelse, det har jeg styr på. Men du har kun givet mig et værelse. Og manden siger, frustreret tilbage, okay Jesus, det er så i orden. Så får du 5 værelser. Jesus, du får 5 værelser, som er dine, som du kan styre, som du har kontrol over. Jeg ved, det er mange værelser. Det er stort offer for mig, men nu får du altså 5 værelser. Du får hele overetagen af have styr på. Og manden går ned, og han lægger sig til at sove, og føler en fred over, at Satan er ude, og dagen er gået, og Jesus, han har styr på det. Og næste dag står han op, og det banker igen på døren. Og manden, han går igen ud og sådan lidt spændt på, hvem er det mod, der åbner den her dør i dag? Hvad sker der mod i dag? Han går ud, han åbner døren, og han ser til sin store ærgelse igen, at det er Satan, der står udenfor døren en gang til. Og han prøver at lukke døren, og Satan får en fod ind, og det samme sker en gang til. Satan kommer ind i indgangen, og manden kæmper mod Satan og prøver at få ham ud, og de forsår og skræmmer og vaser vælter og ting går i stykker. Og der går 1 time, og der går 2 timer, og de får kæmpet. Og til sidst, med al udmattelse, får han igen lige spanket Satan ud af døren, og han får lukket den og låst. Og det samme gentager sig. Manden er glad over, at han har fået Satan ud, men frustreret og tænker, hvad? Jeg har givet Jesus 5 værelser. Jeg har givet Jesus 5 værelser. Hvor var han? Og manden går op på værelset, hvor Jesus er, og siger, Jesus, hørte du ikke, jeg havde slås med Satan, og han var ved at gribe ind i huset? Og han begynder, og hans tårer kom ud af hans øjne, fordi han er så frustreret, han er så ked af det. Han synes, det var så hårdt. Og Jesus tager ham i hånden og siger kærligt til ham. En gang til siger han, du har kun givet mig 5 værelser ud af 10. Du har kun givet mig 5 værelser ud af 10. Her er det trygt. Her er jeg herover det. Her er det godt. Men du har kun givet mig 5 værelser ud af 10. Og den her mand her, han falder på knæ, bedrøvet, og siger, Jesus, her er alle 10 værelser. Og han tager nøglebundet op af hans lomme, han tager hovednøglen op, og han giver det til ham af manden og siger, giver til Jesus og siger, her er nøglerne til alle værelserne. Du får hovednøglen til huset, du får lov til at styre alt på det her sted. Og manden bryder sammen og giver Jesus de her nøgler og siger, Jesus, alt er dit. Og den aften, der går manden i seng og har givet hele sit hus væk til Jesus. Og han sover, og dagen efter står han op, og det banker på døren en gang til, mens han sidder ved køkkenbordet. Og manden er ud af refleks, rejser sig op og er på vej hen til hoveddøren. Og lige det, han er på vej hen til hoveddøren, går der op for ham. Er det egentlig mig, der skal åbne den her dør? Jeg er jo ikke ejeren af huset længere. Og så har man tænker det der, så ser han bag sig Jesus, der kommer gående ned fra første sal. Kommer gående ned, går forbi manden, går ud og åbner den dør, som der lige er blevet ringet på. Og hvem står ude foran døren? Satan står der engang til. Men Satan ser med det samme Jesus og forsvinder med det samme for stedet. Fordi han ser, at det nu er Jesus, der ejer alt i huset. Mit spørgsmål til jer i aften er, hvor stor værdi tilrender du Jesus? Har han så stor værdi, at du er villig til at give ham alle værelserne i dit hus? Eller får han kun det ene? Får han kun det halve? Får han alle værelserne i dit hus? Jesus er uden tvivl værdig, men han presser sig ikke på. Du har lov til at give ham de værelser, som du vil give ham. Hvor stor værdi har Jesus i dit liv? Skal vi ikke rejse os op? Og mit bøn og mit ønske er sådan, kære Brighter, at den her konference må blive en konference, hvor I får lov til at se Guds sande værdi. Se Jesus sande værdi.
I har levet nok, vi har levet nok, jeg har levet nok efter at søge efter alt muligt andre ting, som giver os glæde. Men på den her konference, så vil vi finde Jesu sande værdi. Vi vil se, hvad han virkelig er værd. Vi vil se, hvad han virkelig er for os. Og vi vil give afkald på alt det i vores liv, som vi bare ved blokerer vores liv med ham. Vi vil søge at finde alt det, som blokerer vores liv med ham, og smide det væk for at få mere af Jesus. Og jeg ønsker bare nu, at vi beder en bøn sammen. Eller vi beder for jer, men jeg ønsker, at I beder sammen med mig i jeres hjerte, om at det må blive realiteten, at den her Brother-konference 2017 må blive den konference, hvor du bare rykket i forhold til at se, hvor stor værdi Jesus har i dit liv. Skal vi ikke lukke os øjne og være med til at bede den her bøn ind over os alle sammen? Jesus, jeg takker dig, fordi at du er mere værd end noget andet i vores liv. Tak, fordi du er værd at give alle værelser i vores hus. Tilgiv os kun at give os, at kun at give dig vores ene værelse. Det ene værelse ovenpå, som, ja, som vi bare gemmer væk. Og vi lader der være sådan en sidegevinst i vores liv. Sådan noget over i det ene hjørne, som bare lige kan passes fint og se godt ud. Men hjælp os her i aften til at se din sande værdi, så vi giver dig hovednøglen til vores liv. Så vi siger, Jesus, du må få alt i mit liv. Du er værdig at få alt, hvad jeg har. Jeg beder om den her Brother-konference 2017, må det blive det afgørende øjeblik, hvor vi ser, hvem du er. I Jesu navn.